Jeg kan mærke, det siger knæk, næsten som man tager sådan en plastik engangskop lige og knækker den sammen. Og jeg kan mærke samtidig også, at mit vejr forsvinder. Jeg kan ikke trække vejret. Jeg kan mærke, at mine lunger virker, som om de ikke fungerer længere, og jeg bliver virkelig bange. Jeg oplevede, at mine smerter blev meget dæmpet. De forsvandt. Jeg mærkede, at jeg var afslappet i kroppen, uden at være fuldstændig sådan morfindvask. Jeg startede medicinskcannabis.info, fordi jeg gerne ville lave en platform, et site på dansk, der kunne samle nyheder og information, videnskabelige artikler og dokumentarer og alt, der sådan omhandlede medicinsk cannabis. Altså det hele startede for et års tid siden, hvor jeg var ude for en ulykke. Jeg var på skiferie med en god kammerat. Vi skulle til Østrig. Vi skulle ned og stå på snowboard, og vi havde glædet os helt vildt til den her tur. Vi havde sørget for at have vores boards og nyeste grej i orden. Vi sørgede for at tage afsted i en periode, vi vidste, hvor der ville være rigtig godt vejr og rigtig god sne. Og det var der også, da vi nåede frem. Så alt, der skulle til for at gøre det til en perfekt oplevelse, det var som det skulle være. Vi havde på et kort over området udset os en rigtig god rute, sådan en ski route, kalder de det for, hvor de ikke præparerer underlaget, hvor det stadigvæk er blød og løs sne. Og det er perfekt til sådan et par snowboardere som os. Og den kører vi afsted på, og vi opdager faktisk ikke, at vi kommer uden for den her rute her, fordi underlaget det ikke skifter. Så vi ser egentlig ikke, at vi kommer lidt uden for ruten. Så vi kører videre, og på et tidspunkt kan vi se, at der kommer sådan en lille bakke frem foran os. Vi kan ikke rigtig se, hvad der er på den anden side af bakken. Så vi sørger for at få godt med fart på og komme op på bakketoppen, så vi sådan kan komme videre derfra. Og da vi står på den her bakke, der kan vi se, at her stopper ruten. Altså der er simpelthen ikke mere. Det er bjergets side, det stopper. Og det vi står og kigger ned i, det er store træer og klippefremspring og bare sådan en lodret side ned. Og vi står lidt og snakker og bliver enige om, at det eneste rigtige at gøre, det er selvfølgelig at tage vores snowboards af og gå tilbage af den vej, vi er kommet, så vi kan få lidt fart på og komme tilbage ind på den her rute, vi gerne vil køre på. Og jeg tager mit snowboard af og løfter det op og tager det op på skulderen. Og lige det, jeg sådan egentlig står med det i hænderne, kan jeg mærke, at vægten selvfølgelig ændrer sig, fordi jeg ikke længere står på et stort board. Men pludselig står jeg bare på mine to fødder. Og der kan jeg mærke, at underlaget det faktisk begynder at give efter. Og pludselig så bliver jeg bevidst om, at det vi faktisk står på, det egentlig ikke er en bakke, det er et lille sneudhang, som er herude over den her klippeside. Og jeg når lige at dreje mig en lille bitte smule, før jeg kan mærke, at det jeg står på, det giver efter. Og det næste, der sker, det er, at jeg er i fuld fart
på vej ned ad den her klippeside. Først som sådan en lodret rutsjetur, hvor jeg slipper mit tag i bordet og forsøger at hive fat i hvad end der er ude i siderne, både med hænder og fødder, forsøger at bremse mig selv. Og det er jo strengt talt umuligt, fordi for det første det går så hurtigt, og det er nærmest bare lodret, så der er ikke rigtig noget nedbremsning. Og i det første fald, der lander jeg på en sten, et stykke klippe stikker ud, hvor jeg kan mærke, at min venstre side rammer, giver et ordentligt smæld. Og det gør jo vanvittigt ondt, og jeg forsøger stadigvæk at bremse. Og samtidig så giver det der slag på den her sten, det giver et drej i min krop, så jeg faktisk nu ligger med ryggen nedad og stadig kigger op i luften og stadigvæk kurer og suser der nedad. Og det er et stort sne-inferno med mine vanter og huer og udstyr, der sådan vivler rundt omkring mig samtidig med sne, og at jeg virkelig har ondt, fordi jeg kan mærke, at der er et eller andet i min venstre side, der er blevet slået. Og det næste, jeg oplever, det er igen, at underlaget det stopper under mig, og at jeg hænger i fri luft, og igen falder et langt stykke ned og lander. Og den her gang, der lander jeg så på venstre side af ryggen. Jeg kan mærke, det siger knæk, næsten som man tager sådan en plastik engangskop lige og knækker den sammen. Og jeg kan mærke samtidig også, at mit vejr forsvinder. Jeg kan ikke trække vejret. Jeg kan mærke, at mine lunger virker, som om de ikke fungerer længere, og jeg bliver virkelig bange. Altså, det er virkelig sådan, adrenalinen er meget, meget høj i forvejen, og nu kommer den der sådan meget, meget sådan dybe frygt for, altså, jeg troede, jeg skulle dø. Og mens jeg sådan er i den her tilstand, at jeg ikke kan trække vejret og enormt høj smerte, der falder, kurer jeg videre en 3-4 gange yderligere, hvorefter jeg til sidst lander i en kæmpestor snedrive nede bag ved et stort grantræ, hvor jeg sådan lander næsten sådan i en siddende stilling, hvor mine ben stikker dybt ned i sneen, og jeg sidder sådan kongestolsagtigt med nærmest sne op til brystkassen. Og jeg kan mærke, at jeg kan ikke rigtig bevæge mine ben. Jeg kan mærke, at min venstre side føles helt lam, og jeg kan ikke rigtig trække vejret. Det eneste, jeg egentlig kan, det er at sige en stønnende lyd, og nærmest sidder og rocker lidt. Sådan helt, hvad skal man sige, manisk på grund af den her sådan oplevelse. Jeg er helt sådan, hvad skal man sige, rundt på gulvet. Til et helt mirakuløst held, så er der en fyr, der har været på arbejde, der arbejder i det her område ved at stå og betjene de her lifte. Han har set os komme på afveje, og er egentlig på vej allerede da over for at ville advare os om, at vi ikke kan komme den vej, og vi er kommet uden for vores rute. Og han ser også faldet, og derfor er han over ved mig nærmest få minutter efter, at jeg er faldet. Jeg blev så fløjet til et hospital, der ligger i byen Sams, cirka 30 km fra ulykkesstedet. Et hospital, der blandt andet er eksperter i faldskader. Krankenhaus St. Vincent hedder det. Og her kan de også konstatere, at jeg har brækket mit bækken 3 steder. Jeg har en sammenklappet lunge, så jeg skal have inopereret et lungedræn, så de kan få blod og luft fra lungehulen ud igen, og lungen kan folde sig ud. Og de kan også se, at jeg har en lang række brækkede og bøjede ribben, og er generelt forslået over hele kroppen. Og lægerne fortæller mig også, at jeg er enormt heldig. Til trods for de alvorlige skader, så er jeg enormt heldig, at der var nogen, der så mig så kort tid efter faldet, og heldig, at jeg overhovedet er i live. Da jeg kommer til mig selv igen, der ligger jeg faktisk på operationsstuen på det hospital, jeg er blevet fløjet til. Jeg kan huske, at jeg vågner op med det her grønne papir, sådan operationspapir over mig, og helt orange-gul af jodcreme, jeg har fået smurt på. Og det, der vækker mig, det er faktisk lige det øjeblik, at min lunge den folder sig ud igen. De har lagt et snit i venstre side,
og lagt et dræn ind, så det tryk, der er kommet efter det her slag fra klippestenen, det tryk, det kan udlignes. Og det smæld, det giver, det vågner jeg af. Og jeg er sådan helt rundt, virkelig rundt på gulvet. Og bliver efterfølgende kørt til opvågning inde på intensivafdelingen, hvor jeg får lagt drop med morfin og får sat sådan en lungemaske på, som er koblet til en maskine, som skal hjælpe mig til at folde min lunge ud igen. Og det er egentlig sådan den første genoptræning, man kan sige, jeg starter på. Det er nærmest minutter efter, jeg er kommet på hospitalet. Det er at genoptræne den her lunge, så den ikke tager varig skade. Og jo hurtigere jeg kommer i gang med at få lungen foldet så meget ud, som det nu er muligt, jo bedre er det. Der går lang tid før jeg kan bruge mine ben og min øvrige krop og komme rundt igen, men det med at træne lungen, det kommer jeg i gang med lige med det samme. Og jeg er indlagt nede i Østrig i et par uger, og den efterfølgende tid bliver en tid med rigtig meget genoptræning fra overhovedet ikke at kunne noget som helst, nærmest ikke engang at kunne sidde uden at have vanvittigt ondt, eller ligge uden at have vanvittigt ondt. Så bliver det selvfølgelig en kamp om hver dag at øge en lille smule af det terræn, som jeg kunne navigere i før, altså få min førlighed i armen tilbage, få min bens førlighed tilbage igen. Og samtidig blive ved med at træne min lunge også. Så jeg bliver ved med at være i rigtig meget morfin-medicinering. Men det er sådan en konstant balance mellem, jeg skal være smertedækket, så jeg kan trække vejret uden at have ondt, og jeg kan bevæge mig. Altså så min smertegrænse, den er høj. Men samtidig har morfinen også den trælse indvirkning, at den gør faktisk, at jeg ikke er særlig god til at trække vejret. Jeg får lidt mere overfladisk åndedrag. Jeg glemmer næsten nogle gange at trække vejret. Så nærmest allerede fra dag 1 af bliver det sådan en konstant balancering mellem ikke at have ondt og kunne bruge mig selv, men samtidig skal jeg heller ikke have for meget, så jeg kan blive ved med at træne min lunge, udvide min lunge. Mødet med medicinsk cannabis, det kom senere på året, hvor jeg fik muligheden for at komme en tur til USA. Og i forbindelse med turen var min første udfordring faktisk, at jeg egentlig ikke vidste, hvad jeg skulle gøre i forhold til min morfin og mine smertestillende piller. Jeg kunne se på hjemmesiden for ambassaden, at det var strengt forbudt at tage nogen som helst stoffer og piller med, som var ulovlige i USA, og det kunne jeg jo se, det var morfin. Så jeg turde kun at pakke, hvad jeg højst havde brug for til turen, flyturen derover, hvor jeg vidste, at det at sidde nede i mange timer, der ville jeg få behov for at få noget smertestillende. Og så tænkte jeg, jamen, så måtte jeg søge en læge derovre, som kunne hjælpe mig med noget medicinering efterfølgende. Og da jeg så havde været nogle dage i USA, så opstod behovet også for at få noget smertestillende. Og samtidig sådan helt tilfældigt blev jeg mødt med muligheden for at søge en konsultation hos en lægestand, der brugte cannabis til deres medicinering. Og først, der synes jeg, det var sådan en lille smule, altså min egen forestilling om cannabis, det har i hvert fald aldrig været specielt medicinsk. Altså det har været, hvad skal man sige, sådan til rekreativt brug i teenageårene osv. Så der var ikke en stor kobling mellem medicinsk og så cannabis. Men jeg tænkte, hvorfor ikke prøve at se, hvad det var, og indvilligede så egentlig i at tage den her konsultation. Og jeg fik en rigtig god snak med
en læge, som jeg oplevede som meget grundig og spurgte meget ind til mit forløb med min ulykke. Og inden jeg var kommet ind til ham, havde jeg skulle udfylde en lang blanket om alt muligt familiesygdomshistorik og eventuelt sindssyge i familien, om tidligere medicinforbrug osv. Så der var egentlig en del, hvad skal man sige, der skulle udfyldes, og som der så blev spurgt ind til. Og efter kvarter tid, vil jeg tro, den her konsultation tog, der kom jeg tilbage i venteværelset og fik at vide, at jeg havde fået sådan en forgodkendelse, altså der kunne laves en lægelig erklæring på, at jeg godt kunne bruge cannabis medicinsk. Med min licens i hånden og min lægeerklæring, der tager jeg hen på det nærmeste dispensary for så at købe den her cannabismedicin. Og det første, der slår mig, det er, at der er enormt høj sikkerhed. Altså det er en uniformeret vagt, der passer på døren. Og igen, før jeg egentlig sådan får lov at komme helt ind, skal jeg udfylde en række papirer, og min licens og min lægeerklæring bliver tjekket igen af dem, der sidder på det her dispensary. Og da alle de ting så var på plads, så fik jeg at vide, at der ville lige gå et øjeblik, så kunne jeg blive lukket ind. Og lidt efter bliver jeg så anvist, at nu er der tid til, at jeg kan gå ned til apotekeren og gå ned i enden af det her lidt større lokale og komme ind i det sidste lokale, som er et stort, ligesom at gå ind på et apotek i Danmark med masser af hyldemeter med alle mulige glas og pakker og så videre, der står. Den eneste forskel er, at det hele det er jo selvfølgelig cannabis. Altså hundredvis af glas med forskellige tørrede topskud, blomster fra hundplanten, masser af forskellige spiselige og drikkelige cannabisprodukter, lige fra chokolade og chips til sprays, mundsprays, plastre, alt. Altså alle former for mulig indtagelse af cannabis var der. Og der var også en kvindelig apoteker, som igen spurgte ind til, om hvad mit behov det var, hvorfor jeg havde fået den her henvisning osv. Og egentlig var rigtig god til at pege sig ind på, hvad mit behov det kunne være. Og noget af det, jeg sådan kom med at fortælle om, det var jo min oplevelse med morfin, at det var vigtigt, at jeg trænede min lunge, at jeg lavede nogle øvelser, hvor jeg skulle forsøge at udvide den, og det gik jeg stadigvæk og gjorde på det tidspunkt. Men at morfinen tog ganske vist mine smerter, men det gjorde også, at jeg ikke rigtig havde, hvad skal man sige, kræfterne eller den naturlige flow og volumen på min åndedrag. Og det gik hun, hvad skal man sige, ind i sådan i forhold til den cannabis-sort, hun så udvalgte til mig. Hun valgte en hybrid, som havde nogle stærke, hvad skal man sige, arveting fra indica-sorten, som virker smertestillende og beroligende i kroppen. Men samtidig var der også en masse fra sativa-siden, som gav den her lidt opløftende, lidt hvad skal man sige, energiske energi. Altså det, jeg også havde brug for, ikke at blive for døsig og glemme og trække vejret dybt. Så den kom jeg afsted med ud af døren og stod på den anden side udenfor og følte, det hele var en lille smule specielt og lidt mærkeligt, at jeg nu stod her med en licens og noget, jeg egentlig altid har set som noget, der var ulovligt i lommen, men det var fuldt lovligt, fordi det var faktisk min medicin. Og min oplevelse af det efterfølgende, og da jeg så røg en joint med den her sort i, var bestemt heller ikke mindre. Jeg oplevede, at mine smerter blev meget, meget, meget dæmpet. De forsvandt. Jeg mærkede, at jeg var afslappet i kroppen, uden at være fuldstændig sådan morfinvask. Og jeg kunne blive ved med at trække mit vejr. Jeg blev ved med at have volumen på min åndedrag, og sad ikke bare og sank sammen i sofaen, men havde lyst til at lave noget, opleve, komme ud og røre mig.
hvilket også i mit forløb har været enormt vigtigt, at jeg virkelig brugte min krop til smertegrænsen, og ikke lod morfinen overdynge mig og bare holde mig passiv i sofaen derhjemme. Så det var en kæmpe stor oplevelse. Virkelig, hvad skal man sige, groundbreaking, at den her plante havde den her effekt langt bedre for mig, end for den her morfin, jeg havde gået og taget i så mange måneder. Så det var en kæmpe stor oplevelse. Det her møde med medicinsk cannabis under mit ophold i USA, det havde vakt en kæmpe stor interesse for at lære mere om cannabis som medicin. Og da jeg efterfølgende kom tilbage til Danmark, begyndte jeg at søge på nettet og kigge i bøger og på biblioteket, og hvor jeg ellers kunne komme i nærheden af det, omkring medicinsk cannabis. Og fra det var en interesse i forhold til mit eget forløb, det her med smertedækning, men stadigvæk have energi og have volumen på min vejrtrækning osv. Så begyndte jeg egentlig at se et helt andet lys af den her plante her, fordi jeg begyndte at støde på artikler og videnskabelige resultater, som fortalte historien om mennesker, der f.eks. har haft kræft og var blevet i bedring, og nogle var blevet helbredt i forhold til deres sygdom. Jeg læste fortællinger om børn med svær epilepsi, som fra at have været opgivet egentlig at få livet tilbage som de her børn, fordi de havde brugt cannabis. Så det var en fantastisk oplevelse egentlig at se, at det her det var meget mere end bare min oplevelse af det her. Og igennem den her søgen her, der manglede jeg egentlig et sted på dansk. Jeg manglede noget, en hjemmeside, en platform på dansk, hvor alle de her ting de var samlet. Noget, der gjorde det let tilgængeligt i forhold til forskning, som kan være rigtig svært at læse, en eller anden publikation. Hvad betyder det egentlig med danske ord, almindelige ord? Hvad sker der i nyhederne? Jeg kunne se, der begyndte at komme mange forskellige indslag i Politiken og i information omkring medicinsk cannabis. Noget, der sådan samlede op omkring det. Og så et sted, hvor den her personlige beretning, hvor patientens historie kunne komme ud og blive delt. Det manglede jeg, og det var egentlig det, der inspirerede mig til at ville i gang med at lave den her side, medicinskcannabis.info. Og det har jeg egentlig arbejdet med i al den tid og fritid, jeg nu kunne sætte af til det, siden jeg kom tilbage til Danmark.